Jamen, jeg hedder Søren Møller, kommer fra Krav Gods, hvor jeg er driftleder. Vi driver 1300 hektar. Vi er 5 mand ansat i landbruget, hvor et par af dem er elever. Vi har kørt med HydroSafe siden sommeren 21, hvor vi startede med dem på vores kornvogn. Det var egentlig så vi havde styr på bagsmækken altid. Alle vidste, at hvad for en håndtag den sad i, hvad der er tryk retur. Der blev vi egentlig super glade for det, fordi at vi har heller ikke det oliespild, vi havde før, ved at der er nogle koblinger, der står og sovser, fordi at de ikke er rene, når de bliver sat i. Det spiller bare. Før vi fik de her farver håndtag, jamen så havde vi fandt på noget med nogle strips og ellers noget isoleringstab og så videre for at holde styr på det. Men alligevel så sidder det og falder af, og det gør ikke, at man lige får renset det der dumme olieudtag. Så der sidder selvfølgelig skidt i, og altid jamen, så står sådan noget sovser, fordi at der sidder et korn i vejen eller et eller andet sandkorn. Vi har 44 håndtag lige på nuværende. Vi håber på, at vi skal have flere selvfølgelig. Vi er sindssygt glade for dem. Vi har kørt med dem i 2 år nu. Så vi er super, super glade for den her løsning her. Det spiller bare her.